Tiden slider, og dårligdommene bliver flere. Man overkommer ikke længere det samme, som man kunne engang. I februar i år gennemgik jeg en omfattende rygoperation. Den forløb godt, takket være det dygtige sundhedspersonale, der tog sig af mig. Operationen gav naturligvis også anledning til at gøre sig tanker om fremtiden. Om ikke tiden var inde til at overlade ansvaret til den næste generation. Jeg har besluttet, at det er nu, der er det rigtige tidspunkt. Den 14. januar 2024, 52 år efter at jeg efterfulgte min elskede far, vil jeg træde tilbage som Danmarks dronning. Der fik du alligevel ret. Jeg overlader tronen til min søn, kronprins Frederik. Jeg sagde jo nok ikke gør det i år, fordi jeg altid kan da på at gøre det. Men tak for den. Du fik alligevel ret på, at hun gjorde det. Som jeg har modtaget gennem på et eller andet tidspunkt. En tak til de skiftende regeringer, som det altid har været givende at arbejde sammen med. Det gør jeg så. Og til Folketinget, som Så de sidste 10 år. Ej, nu er jeg jo gammel. Nu går hun fra. I år der går hun fra. I år går hun fra. Så siger jeg til ej. Næste år var Danmark. Det bliver det Frederik. Var I alle sammen. Skål. Skål! For en gang. Men jeg glemte at høre efter resten af det. Ja. Jeg trækker dig. Hun sagde Gud bevare det. Ja, hun havde ikke rigtig været ud over det.